fredag eftermiddag på ABC med A Friend in London og New Tomorrow. Og så skal vi vel sige goddag, Jørgen og Kim. Goddag, goddag. Goddag, Stefan. Hvad laver du? Eller hvad laver I nok nærmere? Jamen, lige nu der er vi ude og kigge på lidt dejligt klunds. Okay. Vi tænkte, vi kunne lige så godt udnytte situationen lige vel, når vi står her i Kvind i Randers Storsand. Vi skal jo afholde finalen i DM i omklædning, og vi har fire finalister, som skal dyste mod hinanden her om et kort øjeblik. Hvor vi jo altså skal have dem i første omgang til at afklæde deres medbragte tøj. Og derefter hopper vi i et splinter nyt sæt tøj herude fra Kvind. Og vi har Thijs, vi har Jonas, og vi har Thomas og Thomas. Så der er altså fire af jer, som lige om et øjeblik skal dyste om et gavekort på 5.000 kroner. Og samtidig kan kors som Danmarks mester i omklædning. Så det bliver spændende at se, hvad der kommer til at ske. Vi har fundet lidt tøj til dem og fundet de rigtige størrelser. Der skal skiftes bukser, t-shirts, der er en trøje og der er et bælte til bukserne også. Så nu prøver vi at se, hvordan det går, men vi vender tilbage lige på den anden side af reklamerne, Stefan. Rihanna S&M eftermiddagen på ABC, hvor vi lige nu stiller om til Randers Storcenter igen. Jørgen og Kim, i anledning af, der er ja, Queen-finale, kan man godt kalde det, ikke? Jo, eller nærmere betegnet DM i omklædning. Faktisk så er det jo sådan, at Kim har lidt erfaringer med det, fordi han er tidligere freestyle-mester i omklædning, altså den mest kreative måde at smide tøjet på. Og det har han gjort på mange forskellige sjove måder. Jeg husker, der var noget med nogle napalm på et tidspunkt. Er det ikke rigtigt, Kim? Fuldstændig rigtigt. Det indgik i min koreografi, som jeg lavede synkron selvfølgelig sammen med Wozniacki. Hvem vidste det? Men nu skal vi altså til at have de fire finalister i auktionen. Jonas, Thijs, Thomas og Thomas. Er I klar alle sammen? Ja. Okay. Det er sådan, at de nu står i hver deres omklædningsrum. De har fået uddelt et sæt tøj hver. Det er et sæt bukser, der er en t-shirt, der er en trøje, og der er et bælte selvfølgelig, lige for at gøre det lidt kringlet, måske for nogen. Og de skal altså starte med at afklæde sig deres eget tøj, og skifte til det nye sæt, og så komme ud bagefter med det hele i orden. Bæltet skal være spændt, og lyndåsen skal være lynet helt op. Så jeg ved ikke, hvem tæller ned her? Jeg. 3, 2... Hey, og så skal jeg love for, at tøjet det kommer af en fart. Der er nogen, der rykker både t-shirts og trøje af i et hug her. Og der ses altså mænd i... Der er ikke nogen, der sådan er specielt forlegne, vil jeg sige. Altså, det er ikke noget med, at man trækker forhænget for at gemme sig. Det skal bare gå stærkt, det her. Der er bukser på herover, der er t-shirt på der. Det går meget, meget stærkt her. Ja, det er lidt svært ved at overskue situationen, men jeg kan se her, der er bukser og t-shirt på nu. Der er nogen, der tager det i forskellige rækkefølge. Nogen starter med trøjerne, andre starter med bukserne. Det går meget stærkt lige nu. Hvad siger tiden, Kim? 38 sekunder. 38 sekunder. Nu skal vi til det der med bæltet, og det går altså... ja, det er lige med at få det kørt hele vejen igennem. Og husk, at det skal hele vejen igennem alle, og det skal spændes, og trøjerne skal lynes. Lad os se, hvad der sker. Ja. Der har vi den første. Det er Thomas. Ja. Thomas, hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Anders, oprindeligt fra Voldum. Hvor har du erfaring med at skifte tøj så hurtigt? Er du tidligere brandmand eller sådan noget? Nej, jeg kan bare godt lide sex. Han kan godt lide sex, så fik vi sat det på plads. lad os lige tjekke efter her. Lynlåsen gjorde det hele op. Bæltet er i. Tøj rundt. Ja, lidt jo. Ja, den er god nok. Den er godkendt. Altså. Thomas for Anders, der er titlen som Danmarks mester i omklædning i Kvindelig Anders Storcenter og et gavekort på 5.000 kroner. Helt fantastisk. Ja, for ham. Og så kan vi jo sige, at til nummer 2, 3 og 4 er der også en trøstepræmie, så I er altså ikke gået helt forgæves i Kvindelig dag. Så sådan gik det. Tilbage til dig, Stefan, og fortsat god weekend. Jamen, i lige måde, og nu skal vi selvfølgelig tilbage til musikken.